velkommen til TV Møn-stafetten, som i dag er nået frem til Højskolen Møn. Vi står foran her. Her er vi, fordi Christa Steffensen, du har valgt at give stafetten videre til Lars Gansø. Hvorfor skal Lars have anerkendelsestafetten? Den skal Lars have, fordi tak. Han er kommet til Møn som højskoleforstander på Filmhøjskolen Møn, og han gør et strålende stykke arbejde med masser af unge mennesker, som kommer herfra med livsmod og dannelse og ambitioner om at gå ud og gøre noget i samfundet, og det skal du have tak for, Lars. Tusind tak. Tak. Lars, vi er rykket indenfor i det her super smarte kontor. Ja, det er genbrug det hele. Ja, okay. Ja. Og det ser noget anderledes ud, end vi var forbi her for 7 år siden, var det sådan? Det nærmer sig 7 år. Ja. Ja. At vi åbnede i januar 17 med det første hold, og jeg startede hernede i sommeren 16 med at prøve at finde ud af, hvad det egentlig var, vi skulle. Ja, ja, ja. Og det, I skulle dengang, er ikke det samme, som I laver i dag. Så vi skal lige have sådan en historisk gennemgang af, hvad var det, højskolen hed på det tidspunkt? Nu kan man sige, det er sådan en historie, som jeg har fortalt rigtig mange gange. Den bliver sikkert bedre og bedre. Det kan godt være, at der er nogen derude, der ikke kan genkende den efterhånden, som den har udviklet sig. Bare historien er god. men ja, det synes jeg også, man skal ikke ødelægge en god historie med fakta. Nej. men det var jo sådan, at der sad en gruppe, sådan personer fra Møn, og som havde drømt denne her højskole også. Og man havde ligesom kastet sin kærlighed på de bygninger. Vi sidder i den gamle folkeskole nu, og ved siden af ligger den tidligere tekniske skole. Og det var ligesom de to bygninger, som man havde besluttet sig for, at skulle foregå i. Og det hører også med til historien, at i den bygning, vi sidder i nu, den var jo på det tidspunkt så blevet solgt til en afghansk familie, som også boede her. Så dem delte vi faktisk højskolen med det første år, tror jeg. Og hvad var det, højskolen hed? Jamen, højskolen hed Højskolen Møn, levende billeder, levende ord. Og det var en tanke om, altså man sætter sig ned, og så laver man et ret digert værk, hvor man beskriver, hvad er det for en højskole, man drømmer om at lave, og så prøver man at se, om Kulturministeriet, som de hed dengang, vil godkende det projekt. Og det projekt blev så, kan man sige, forhåndsgodkendt, og da man var nået til det punkt, så skal vi finde en forstander. Og der kommer jeg så ind i billedet. Og inden du kommer ind i billedet, er det Christa Steffensen, som gav dig stafetten. Ja, ja. Det var jo Christas mand, så vidt jeg ved ikke, der tog initiativet. Ja, det var Steffens og formentlig også Christas idé at lave en skole, og man kan sige, at Steffen har jo været en slags primus motor og er stadigvæk min bestyrelsesformand. Og jo altså for ikke så meget, altså i starten var det jo meget, kan man sige, økonomisk at overhovedet få etableret, at der var nogle bygninger, men lige så snart vi gik i drift, så forsvandt, kan man sige, den del ud af det, fordi man kan jo ikke både være bestyrelsesformand og så have økonomiske interesser i en skole. Så det stoppede ligesom der. Men det, jeg så har fået i stedet for i form af Steffens ligesom hjælp og støtte, det er jo så en meget erfaren erhvervsmand, som har hele tiden, altså vi snakker jo sammen næsten, ikke dagligt, men næsten, ikke, og bruger hinanden rigtig meget. Så det har været fuldstændig uvurderligt, kan man sige, at der har været den her primus motor og sådan en lokal kendt mand med et netværk og et meget stort hjerte for højskolen. Det må jeg sige. Og Christa har så siddet som suppleant, men har jo også været en, som vi har set i huset, og jeg ser dem jo også i andre sammenhænge. Men ja, han var ligesom den, der tog initiativet. Og så kommer du ind som forstander, bliver valgt, ja. Ja, så kommer jeg ind, og så siger til dem, den her højskole, som I forestiller jer, den er rigtig spændende, men den vil aldrig nogensinde få en eneste elev. Fordi det er et andet marked, den er skrevet til, og den er skrevet i en anden ånd, end det, som i hvert fald jeg tror, at det er jo unge mennesker, der går på højskole i dag. Jeg har lyst til lige så også at høre, hvad du lavede inden, så hvilke forudsætninger du havde for at komme og sige, det her, den får ikke en elev, så skal vi ikke lige tage det også? jo, så vender jeg tilbage til den der kække bemærkning bagefter, ikke? Ja. Med, at det er ikke for nogen elever. Ja. Altså, jeg har en baggrund, hvor jeg har lavet film, sådan helt for egen regning, da jeg var ganske ung. Og så har jeg, så fik jeg en mulighed tilbage i 92 for at komme over og arbejde på en højskole i Svendborg. Og det sagde jeg ja tak til, og der var jeg et par år. Og det synes jeg var rigtig spændende. Men 92 var
som man siger i dag, en anden tid. Og der var nogle andre vilkår for, at man kunne komme på højskole som ung, og for det bip, for det bup. Der var også en ungdomsarbejdsløshed på 3-24%. Så det var noget andet, men det var meget, meget spændende, og jeg blev meget optaget af det. Men det stoppede, og senere, det var så efter jeg var holdt op, der lukkede den skole. Og jeg blev så selvstændig, og det har jeg så faktisk været i 22 år, hvor jeg har arbejdet med ledelse og kommunikation og samarbejde i teaterverden og filmverden, tv-verden og også andre forskellige brancher. Men jeg har været sådan en, kan man sige, en konsulent, ikke? Og det var jeg også, da jeg så hørte om jobbet hernede, og der var en kammerat, der prikkede mig på skulderen og sagde, og jeg drev min virksomhed på Østerbro, og vidste egentlig ikke særlig meget om Møn. Vidste du, hvor det lå? Nej. Jo, jeg vidste godt, hvor det lå. Jeg tror godt, jeg vidste, hvor det lå, og faktisk vil jeg sige, jeg havde en stor opgave for Undervisningsministeriet i slut 90'erne og sådan noget. Og der var jeg nede og lave noget med lærerstaben på Stegeskolen. Så jeg havde været her en gang før. Men det var i en periode, hvor vi havde rigtig mange opgaver, så jeg kunne ikke rigtig huske det. Men jeg stødte på nogle navne, da jeg kom herned, så tænkte jeg, det der navn, det lyder bekendt. Så kunne jeg sådan stykke det lidt sammen. Men nej, da jeg kørte herned og talte med bestyrelsen første gang, der var jeg ikke helt klar over, hvor jeg var på vej hen. Og jeg var heller ikke klar over, at det ville komme til at gå så stærkt, som det gjorde. Fordi det var inden for en dag eller to, faktisk, at det hele blev afgjort. Også fordi, altså Steffens tanke var jo, at man skal ikke gå og vente for længe, man skal bare se at komme i gang, ikke? Og det betød jo i praksis, at jeg havde et halvt år til. Og det var jo tomme bygninger. Der var ikke nogen skillevægge til at lave værelser. Der var ikke noget køkken. Der var ingenting overhovedet. Så det var til også at skaffe elever? Ja, og lære og lave et koncept. Og, okay. Ja, det var virkelig en vanvittig tid, men og jeg tænkte også, det er også et vanvittigt projekt. Altså det er også en helt forkert måde at gøre det på. Men det har jeg ændret mening om. Altså for jeg tror faktisk, at årsagen til det faktisk lykkedes os, det var, at der lå det der ret store pres, og at det var lidt du og dig. Ikke? Og hvad fik dig til at tage sig en udfordring? Jamen, det ved jeg faktisk heller ikke. Altså, man kan sige, det der med at være iværksætter, jeg havde startet tre virksomheder op i de der 22 år, og det lå mig ikke helt fremme. Og det, jeg havde beskæftiget mig med, var meget i det felt, kan man sige, som handlede om undervisning og udvikling. Og da jeg så også havde været meget, meget aktiv på den højskole, jeg havde været før, ikke? Så jamen, jeg ved ikke, jeg havde brug for et kursskifte, og jeg havde også sådan en, for at være helt ærlig, jeg havde også en drøm om at få en pensionsordning og en fast løn, og det der med at arbejde fra måned til måned, og ikke videre, om man har købt eller solgt. Og der skal sgu ske noget andet. Jeg var 52 år på det tidspunkt, ikke? Og jeg tænkte, hvad er det værste, der kan ske, ikke? Mm. Altså, det er, jeg sidder tilbage på Østerbro om et halvt eller et helt år igen, ikke? Mm. Og nu er der altså gået de her 6-7 år, ikke? Ja. Fordi I fik eleverne. I lukkede dem lidt med en rejse. Altså, jeg plejer jo at sige, at de fik penge for at gå her, ikke, i starten. vi måtte jo gøre alt, hvad vi kunne, ikke? Ja, ja. Og vi sendte dem til Hollywood på rejse. Og så det første semester, og måske lidt nogle af eleverne på det andet semester, de var vældig godt subsidieret, ikke? Mm. Men så begyndte vi faktisk at få fat, og så besluttede vi os jo også ret hurtigt for. I starten havde vi jo en digterlinje, og en dokumentarfilmlinje og en fiktionsfilmlinje, ikke? Og det kræver tre lærere på fuld tid faktisk at have tre modeller. Og når man så har 24 elever, så fandt jeg hurtigt ud af, at det her, det kan godt være, det er sjovt, men det er sgu ikke nogen forretning. Så jeg tænkte, vi bliver nødt til at profilere os skarpt på det, som var mit hjerteblod, og det var at lave film. Mm. Så vi fjernede digterdelen, og vi lod fiktion og dokumentar være et hold. Så siden da har vi kørt med et hold. Så nu er det en, nu hedder den så også, altså Filmhøjskolen Møn. Ja, vi er en filmhøjskole. Der er to i Danmark. Der er en i Ebeltoft, som er en europæisk filmhøjskole, og så er der os. Det er de to, der er. Så er der selvfølgelig mange højskoler, der udbyder filmkurser. Men vi er de to eneste, som er defineret som filmhøjskoler. Ikke? Så hvad er det, man kan
lære her? Eller, altså, ja, skal man lære at lave film? Ja, men man kan sige, at vi arbejder meget sådan, produktionsorienteret, det vil sige, der er en del undervisning og læring, men der er også rigtig meget, at eleverne er i produktion og laver deres egne film. Mange af de elever, der kommer her, vil ind i den branche. Og vi er et, kan man sige, et slags springbræt ind i den, fordi når de kommer ned hos os, så møder de jo folk fra branchen, som underviser, og de får lov rent faktisk at finde ud af, hvad det vil sige at lave film på et lidt højere niveau, end de måske har prøvet før. Og det betyder jo sådan set, at vi skal ligesom, vi skal være meget skarpe på, hvad er det, vi gerne vil sende dem videre med. Og der er, kan man sige, filmen er faget, men filmen er sådan set bare et værktøj til at fortælle historier. Så det, som vi måske nedenunder, det vi ligesom sælger på overfladen, gerne vil, det er jo at spore vores elever ind på og selvfølgelig at blive gode borgere og demokratiske borgere og alle de her, sådan, kan man sige, klassiske højskoledyder, men at fortælle noget om den tid, vi lever i. Og fortælle noget om, hvad det vil sige at være ung, hvad det er for nogle udfordringer, man har som ung. Lige i øjeblikket har vi rigtig mange, som har oplevet mistrivsel i landet generelt, men også på vores skole, ser vi det. Så vi opfordrer dem til at fortælle historier om noget, de kender til, og noget, de ved noget om. Okay, så de skal bruge sig selv? De skal simpelthen bruge sig selv, og de skal bruge deres egne erfaringer. Og så skal de selvfølgelig bruge den ramme, vi skaber om dem, til at lære at drive et mikrosamfund, hvor de har respekt for hinanden, og selvfølgelig for os, der er ansat, men også hvor de jo alle sammen giver en hånd med, sørger for, at vi får noget at spise, og der bliver gjort rent, og at udstyret fungerer, og så videre. Så på den måde er det jo en pakke, som består af meget mere end film. Men film er ligesom det flag, vi kipper med, når vi går ud i det offentlige rum og siger, hvad vi laver, ikke? Og som du siger, så er der mange ting omkring det, altså selve det bare at leve i en gruppe, leve sammen og at vise hensyn og sådan noget. Mm. Men inden for film er der jo også, der er nogle foran kameraet, der er nogle bag kameraet, der er noget historie, der skal skrives, der er noget acting. Ja. Så der er mange linjer, eller hvordan gør I med det? Nej, altså vi har ikke den luksus, at vi kan tilbyde linjer. Vi kan tilbyde et kursus, og det kursus, der får man lov at snuse til, kan man sige, alle de filmtekniske funktioner, der er. Så alle lærer lidt om at klippe, lidt om at fotografere, lidt om at skrive manus, lidt om at instruere, lidt om at sætte lys og lave lyd og sådan noget. Ikke? Og så har vi tilrettelagt det sådan, at når man så kommer lidt længere hen i et semester, så kan man så vælge den retning, man gerne vil arbejde med konkret. Og der kan vi se, der er rigtig mange af de elever, der kommer, der vil instruere. Og der er også rigtig mange, der skifter mening. Når de får foldet de andre fag ud, så kan det godt være, at de siger, at jeg vil egentlig hellere klippe, eller jeg vil hellere skrive manuskript. Okay. Så på den måde så plejer vi at kunne få det til at gå op. Vi laver 5 afgangsfilm hver år, og nogle gange 6, lidt afhængig af hvor mange elever vi har. Og vi laver altid 5 eller 6 eller 7 dokumentarfilm. Og det film tager eleverne jo masser videre, fordi hvis man for eksempel skal søge ind på en filmskole, så vil man jo gerne se, hvad har du lavet før. Så det bliver sådan en slags skalpe, de har i bæltet. Ikke? Med hensyn til også at være foran kameraet, altså det at spille. Ja. Er der også nok til, der gerne vil det? Det er der ingen, der vil. Det er der ingen, der vil? Nej, det bruger vi. Altså, vi har jo en højskole 3 kilometer herfra, som laver skuespillere. Ja. Og vi laver ikke skuespillere. Det er ligesom, det er Rødkilde, der tager sig af den, og vi tager sig af den anden side. Ja. Så vi har ikke, og der er faktisk nogen, der forvilder sig hen og siger, jeg vil gerne være skuespiller. Så siger vi altid, så er det Rødkilde, du skal tage kontakt med, fordi det kan de. Mm-hmm. Så det gør vi ikke. Til gengæld har vi lavet en skuespillerbank, som er en online kan man sige, hjemmeside, hvor der er, jeg tror lige i øjeblikket, et par hundrede skuespillere, som har tilbudt sig. Så eleverne får lov til at caste til deres film, og så inviterer vi de skuespillere ned, som de caster. De får typisk lov at have sammenlagt 14 skuespillere, når de går i produktion. Og de flytter så herned og bor her i nogle dage. Okay. Så de arbejder med professionelle eller semiprofessionelle skuespillere, når de går i produktion og laver film. Og det har vist sig at være en rigtig god løsning, fordi hvis de selv skulle spille, så ville det selvfølgelig, altså det skal man jo elske, og man skal vide, hvad det fag er, ikke? Og det gør vores ikke. Så vi tilbyder dem rigtige skuespillere. Ja. Ja. Betaler I skuespillerne? Nej, vi betaler dem ikke for det. Skuespillerne er tit nogen, som også gerne vil have nogle flere film og gå ud og lave showreels og vise sig selv frem med.
Men vi sørger selvfølgelig for, at de får betalt deres transport, de får noget at spise, og så får de en film, som de frit kan bruge til at markedsføre sig selv med. Og jeg kunne godt drømme om og tænke mig, at vi kunne komme til et punkt, hvor vi kan give dem et lille honorar for det. Økonomien tillader det ikke endnu. Men det lyder alligevel sådan på godt dansk, som en win-win-situation. Altså, sådan opfatter både vi og Ditte. Altså, der er jo rigtig mange, der gerne vil. Så, ja. Og vi har jo ikke nogen kommercielle interesser i filmene. Hvis en elevproduktion skulle vise sig på en eller anden måde at kunne have et liv efterfølgende, og lad os nu forestille sig, at man kunne sælge den til Hollywood eller sådan noget, ikke? Så er det alene eleverne og skuespillernes indtægt. Okay. Vi har intet med det at gøre, og der er skrevet en kontrakt med de skuespillere, som bliver brugt, hvor der står, hvornår de får penge, hvis der kommer penge. Ja. Så vi har ikke nogen, vi skal ikke tjene penge på det. Det er ikke det, vi er her for. Nu har I så været i gang i 5-6 år. Har I haft nogle elever, som så er kommet ind på... Hvor kommer man ind, hvis man gerne vil lave film? Ja, men vi har haft adskillige. Altså, der er elever, der går på den danske filmskole. Der er elever, der går på Super 16, som faktisk er en sådan branchens egen alternativ filmuddannelse, på Super 8. Vi har 7-8 mennesker, som går i øjeblikket i Aarhus på en uddannelse, som beskæftiger sig med at lave medieplatform. Vi har nogen, der er en hel del faktisk, der er ude i branchen. Så jo, det har vi. Ja. Så er I eftertragtet? Altså, er det nemt at få elever? Hvor mange er I? Ja, altså det er aldrig nemt at få elever. Eller det er det måske nok for nogen, men det har det aldrig været for os. Men der har været perioder, hvor vi har haft ventelister, og der er perioder, hvor vi har kæmpet. Corona var en lidt mærkelig tid, fordi pludselig fik vi faktisk rigtig mange henvendelser. Og da corona så stoppede, og der tænkte vi, at nu skal vi ikke bruge flere penge på markedsføring, nu kører det bare, ikke? Så gik det ned igen, og så er det gået lidt op og sådan noget. Men vi bruger energi og kræfter på at sikre os at få de elever, der skal til, før vi har en god økonomi. Vi har 36 senge, så mere kan vi ikke have. Og lige nu har vi 30 elever, tror jeg. Så det kører lidt op og ned, og det er faktisk, det påvirker os meget, om der er mange eller få, fordi det koster sgu nogenlunde det samme at have i køkken og tænde for varmen og de der ting, ikke? Så ja, det arbejder vi selvfølgelig med, og kommer nok også til at gøre det de næste 10 år, det vil jeg tro. Lige nu er der stor interesse for de almene højskoler, mens de mere fagspecifikke, de oplever lidt sådan, når man kigger på landsgennemsnit, de oplever en lille sådan en nedgang. Jeg tror, at de unge mennesker oplever et stort pres på, at de skal se at blive færdige, de skal få en uddannelse, de skal få et fag. Så der er nok flere i dag, der bruger højskolerne til ligesom at tage en pause. Mm. Hvor for nogle år siden brugte man højskolen til at dygtiggøre sig mod et fag, man ønskede at arbejde med. Ikke? Nu sagde du, at I i løbet af et år laver 6-7 film. Et år, altså en højskoleophold, er det 3 måneder, er det et halvt år, eller hvordan er det? Højskolen fungerer sådan, at man bestemmer sådan set selv, hvordan man vil stykke sit forløb sammen. Mm-hmm. Men man tilbyder typisk 40 ugers kursus om året, og nogen laver 2 semestre, og andre laver 1. Mm-hmm. Vi laver 2. Så man melder sig faktisk til omkring 20 uger, enten forår eller efterår, og så ser vi faktisk nogle elever sige, at jeg vil gerne blive her et halvt år mere. Mm-hmm. Så man har ligesom begge muligheder, men vi rekrutterer 2 gange om året. Og de der film, de laver, det er ikke noget, der bliver sendt ud offentligt? Jo, sådan. Alle. Ja. Det siger vi til eleverne fra starten, at det skal de kunne. Ja. Og det er også vores visitkort, kan man sige, udad til. Ja. Så vi har en YouTube-kanal, Filmhøjskolen Møn, hvor der ligger vel 200-300 film. Så fik jeg jo så vise min uvidenhed. ja, men altså, sådan er det jo. De bliver set. Ja, de bliver set flittigt. Ja. Og nogle mere end andre. Altså, vi har haft et par film, som har vundet nogle priser. Okay. Og de selvfølgelig har rigtig godt seerantal. Og vi har nogle, som du ved, ikke bliver set særlig meget. Det er jo eleverne selv, der afgør, hvor meget de skal deles. Og hvor meget de ligesom skal videre ud og generere flere seer. Ikke? Men vi lægger dem altid op. Det gør vi. Jeg skal lige sige til det. Vi har jo så lavet en aftale, der i Danmark har vi noget, der hedder filmmagasinet Eko, som er ligesom det eneste rigtige sådan brancheblad, som er sådan vendt ud mod publikum. Og dem har vi lavet en aftale med, at de har altid lov til at have premiere
14 dage før vi selv har. Så man kan altid se filmene først på Eko og så hos os. Det var ligesom deres krav, ja. hvis vi skulle lave en kampagne på Eko. Det gør vi hvert semester. Ja. Så der kan man se filmene først, og så kan man finde dem hos os. Hvor lange er filmene sådan? Kan du fortælle om nogle specifikke film, der stikker ud? Ja, altså vi prøver jo ikke at fremhæve nogen frem for andre, men vi havde for nogle år siden, fik vi lavet en film i huset, som hed Lidt Endnu. Og den vandt en publikumspris ved en stor festival i København. Og det var en meget fin film, fordi den handler om den sidste nat, man er på højskole. Mm-hmm. Og det er en meget fin lille kærlighedshistorie, som vi har været meget glade for. Og vi har lige besluttet, og det glæder vi os rigtig meget til, at den pige, som lavede filmen, eller som var instruktør på filmen, Christine, træder ind i vores bestyrelse her om en måneds tid. Mm-hmm. Men den synes jeg, det var en af mange, som har været meget, meget vellykket. Ikke? Selvfølgelig også nogen, der har været mindre vellykket, det er klart. Det er meget svært at lave en god film. Altså, det er meget, meget svært at lave god film. Ja, og hvor meget blander I jer som lærer eller som forstander? Jamen, er der nogle gange, hvor du siger, det går ikke, det der? Ja, vi er meget inde over. Lige nu er vi i den fase, hvor de har det, vi kalder pitches. Nu kan man få lov at skyde en idé ud. Vi har lige fået, i nat var der deadline, og der fik vi 19 idéer, og dem skal vi koge ned til 5 inden for de næste par dage. Så der sidder 4 lærere, eller 4 filmfolk, og læser pitchene nu, og de skal så koges ned først til 10, og så til 5. Og når de så går i gang, så får de hver deres produktionsrum. De skal lave et produktionsselskabsnavn, og så går de i gang med at arbejde. Og så er der faktisk konsulenter på manuskriptet, og på instruktionen, og på produktionen, hele tiden fra nu af og frem til vi har gala-premiere. Så vi er meget tæt på dem. Det er vi. Og det har de også brug for, vil jeg sige. Og det er de glade for. Apropos tæt på, hvor meget er I tæt på befolkningen her rundt omkring? Altså mønboere, kommer de på skolen? Er de inviteret til at se film? Eller ligger I jo midt inde i en by, det gør højskoler normalt, ikke? Nej, altså... Eva, det er jo noget af det, som vi så rigtig, rigtig gerne vil gøre os umage med og gøre mere ud af. Jeg vil sige, og det, jeg ved ikke, om det er en god undskyldning, vi har simpelthen haft for få ansatte i forhold til vores økonomi, og for travlt med at få det til at fungere til, at vi rigtig har kunne få foldet det her ud. Nu har vi fået ansat Robin, som er højskoleproducer, og han er sat på den opgave, for vi vil jo gerne også være et kulturhus i Stege. Men når du spørger, hvordan det fungerer, så fungerer det altså meget lidt. Til gengæld, så er det sådan, at vores elever er meget, meget afhængige af at kunne for eksempel lave en optagelse i en butik nede i byen, eller på en café, eller en restaurant, eller låne, du ved, en lejlighed eller et sommerhus til de film, de laver. Mm-hmm. Og der får vi altså altid den mest fantastiske hjælp. Mm-hmm. Så vi bor på en ø, som gerne vil os, og som altid hjælper os. Det er vi meget, meget taknemmelige for. Men har vi ligesom givet noget tilbage på det niveau, som vi gerne ville? Nej, det har vi ikke endnu. Vi har simpelthen ikke haft overskud og kræfter til det. Det er tydeligt at mærke, at du brænder for det her. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Ja. Nu er det så 6-7 år siden, at du så tog fra Østerbro. Ja. Hvordan er det, at du er bosat her, og du er... Ja. Ja, hvordan din hverdag er ud over skolen her? Jamen, det er jo det bedste, jeg nogensinde har gjort. Altså, arbejdsmæssigt, fordi jeg får lov at føde nogle nye kunstnere, men også ser nogle unge mennesker rent faktisk. Nogle går fra at have været meget isoleret og måske alene, og til rent faktisk at blomstre op og blive nogle meget, meget skønne unge mennesker. Og det gør noget rigtig godt. Altså det der med at kunne få lov at give noget er en kæmpestor fornøjelse. Men øen giver os også noget, og vi er rigtig, rigtig glade for at bo her. Og vi er jo blevet havemennesker og naturmennesker og skal på... Når du siger vi, så skal vi lige høre, ja, hvem vi er. Jamen, ja, det er mig og min kæreste. Min kæreste er skuespiller og laver forskellige ting i det fag. Men hun har også en lille virksomhed i vores hjem, hvor hun indtaler lydbøger. Hun er en meget, meget anvendt lydbogsindtaler. Så det er os, der ligesom sammen, og Maria, som hun hedder, er også
lidt på skolen og laver noget café. Og har også denne her gang, der, jeg har overtalt hende til at også være skuespiller på et undervisningsforløb, som vi skal lave. Men det er også, og vi er helt overbeviste om, at vi skal bæres herfra, hvis vi overhovedet skal herfra. Ikke? Ja, vi elsker Møn. Og elsker det er simpelthen blevet Mønboer. Ja, det synes vi i hvert fald. Ikke? Ja. Jeg ved ikke, hvad Mønboerne synes, men det synes vi, og vi er meget glade for at være her. Fået et fantastisk hjem. Og, ja. Det havde sikkert været noget andet at være her, hvis man ikke havde et krævende arbejde. Altså, det er jeg ikke sikker på, faktisk, at hverken Maria eller jeg ville kunne. Men det, at vi har vores virke her, og dermed jo også et netværk omkring det, det gør, at vi er meget, meget glade for at være her. Ja, Maria tager ind til byen og har nogle ting, hun skal der og sådan noget. Jeg er ikke til at lokke herfra. Jeg gider ikke. Jeg elsker bare at være her. Så det er det bedste, du har gjort. Men hvad siger familie og venner, hvis du forsvandt ned på Møn pludselig? Jamen, de, jeg tror godt, de kan forstå det, ikke? Og vi prøver at lokke så mange til at flytte herned som muligt. Vi har nogle venner, som skrev slutseddel i går på et hus ude på Østmøen. Så kigger jeg lidt rundt i det her spændende kontor. Ja. Og så kigger jeg på den der The Godfar og siger, du ligner ham jo. Og så peger du derover og siger, at eleverne faktisk har givet dig den der. Så det har de også set. Det må de jo have, ja. Det er faktisk nogle semestre siden, at jeg som sådan en slags afskedsgave fik den der plakat. The Gantfather, ja. Som refererer til mit efternavn. Ah, og så har de lavet sådan en fin plakat, hvor så alle deres navne står nedenunder i credits. Ja, den er ret sjov. Ja. Bliver du sådan en slags far for dem? Altså, for nogen gør jeg bestemt ikke. der er nogen, der synes, at jeg skal være helt anderledes, og nogen knytter sig til mig. Vi er jo flere, og vi kan noget forskelligt. Ikke? Men jeg skal jo også sige, når de skal stramme sig an. Og så, det er sådan, nej, jeg tror ikke, jeg bliver nogens far, men der er der nogle elever, som jeg har fulgt igennem årene, og som stadigvæk kommer her og besøger os. Og, ja, nej, men nej, det gør jeg nok ikke. De har nok deres egen far et eller andet sted, heldigvis. Men som Christa, der gav dig stafetten, sagde, altså, I gør noget for mange unge mennesker, for dem til at løfte sig og rejse sig og vokse. Det prøver vi. Og så tror jeg også, det er vigtigt at sige, at den her form, hvor man bor sammen og laver mad sammen og fester sammen og græder sammen, det gør også noget, som faktisk løfter noget, uden at vi behøver at gøre så forfærdeligt meget. For mange af de her unge mennesker, så er det første gang, hvor de faktisk er et sted, hvor de ikke skal præstere nødvendigvis, og hvor de bliver accepteret. Altså, der er ikke noget, der kommer over tryghed. Det siger jeg til dem, når de kommer, og det siger jeg til dem løbende gennem deres semester. Man skal være tryg for at kunne bidrage, og man skal være tryg for at være glad. Så det arbejder vi rigtig meget med, at det er et trygt sted at være. Og nu er jeg jo så spændt på, jeg ved det godt, men hvem har du valgt at give stafetten videre til? Ja, denne her skønhed, ja. Jamen, kunne du ikke gøre det igen, og ikke tage det der med, jeg ved det godt? Det kan jeg godt. Okay. Gør det med tryghed, ja. Ja. Lars, jamen så er jeg jo spændt på at høre, hvem du har valgt at give stafetten videre til. Ja, men det er jo fristende at give den til en elev. Jeg har mange gode elever. Jeg har ikke andet end gode elever, men jeg synes, det kunne være sjovt, hvis Teresa fik den her. Fordi Teresa er en elev, vi har i øjeblikket, som er lidt ældre end de andre, og som har arbejdet meget i skuespillerfaget, men fik lyst til at prøve at lære film fra den anden side af kameraet. Og Teresa er en god historie og et dejligt menneske, så jeg kunne godt tænke mig, at hun fik den herfra. Tusind tak for, at du tog imod stafetten og til Møn, og held og lykke fremover. Tak, og tak fordi I kom. Tak.